Jeg har snakket med nogle af Williams skadespillere, og de tamerer den her, hvad kan man sige, termer den her kamp som en walkover. Pølse! En walkover. Nu må vi se, hvordan brede strengen klarer. Jeg har ikke sagt det til dem. Jeg synes, formanden han ser trimmet i dag. Ja, formanden har nye støvler, så lad os se, om der er journalist. Det var da noget lort, Thomas. Kommer det her? Sådan, ja! Jo! Det ligger fint, den der halvind.
på noget af de der indlæg, han laver. Ja! Hold hold! Hold stryk til!